Du kan godt. Du kan godt. Du kan godt. Jeg må hjælpe dig. Se, hvad det? Ja. En farlig. Der kommer flere godbidder ud her. Den er ikke så farlig. Skal vi ikke have resten af godbidderne, der ligger her? Skal vi ikke have de her godbidder? Hvad? Skal vi ikke have de her godbidder her? Du. Skal vi ikke have de her godbidder? Se, der ligger 2 her. Der ligger 2 her. Skal vi ikke have dem? Kom så dig, Gitte. Gør du godt. Gitte, gør du godt. Det ser lidt forvirret ud. Se her. 2 godbidder her. I mors hånd. Skal du ikke have dem? Skal du ikke have dem? Så vil du godt måske alligevel lidt. Skal vi fjerne den farlige colaflaske? Farlig. Den er farlig. Det er colaflasken, der er meget farlig. Du. Den har spist hans godbidder jo. Han kan jo se det. Du. Ja. Se her. Så kommer den væk. Vil I have nogle godbidder? Og det var så dit møde med colaflasken.